total ræs. Herrer bare rundt på friland. Hvem siger nej? Ja. Hvad? Nå. Ja, det er sjovt. Vi vender! Nej, der er asfalt nedenunder. Der. Så drej ind her. Okay. For en dag siden, der var ren asfalt hernede. Kommer der en anden bil. Så må du stoppe inden for helvede, klaphat. Ej. Nå, det gjorde hun så også. Så tænker jeg bare, de er fri nu. Ja, de er fuldstændig sindssyge. Ej, det er Thomas. Han ser virkelig glad ud. Hvad så der? Han var langt ude. Det var det kedelige sving, det her. Mere! Mere!